Det handler jo om Daniel Ryge, som rejser ind i Syrien for at fotografere, for at følge en familie, som er berørt af krigen, og som så bliver kidnappet af nogle grupper, som er i færd med at slutte sig sammen til det, som ender med at blive Islamisk Stat eller ISIS. Det er en usædvanlig dansk film. Den er optaget i New Hampshire, Sverige, Jylland, København og Jordan. Og vi har castet i 6 forskellige lande. Og med 65 talende roller, så har det været en gave at være 2. Vi har taget udgangspunkt i Pucks bog, som jo tager udgangspunkt i Daniel Ryges og familiens liv. Og vi har haft et tæt samarbejde både med Daniel Ryge og hans familie, og vi har haft Puk Damsgaard ind over. Det har været sindssygt spændende. Det har været en kæmpe opgave, en svær opgave, fordi det er rigtige menneskers skæbne, vi skal portrættere her. Det har vi taget meget alvorligt og meget prøve at gøre på en meget, meget respektfuld måde over for dem. Publikum kan forvente et stort, medrivende, emotionelt drama. En lokal storfilm. Tag en pakke Kleenex med, vil jeg sige.